Her stammer den fra. ACO 600'en, den næststørste traktor i verden. Det er kun Big Bot 747 hos brødrene Williams i Montana, der er større. Det er ACO 612 kW. Hij is deur ACO op Hoofstad gebouw hier in Zuid-Afrika. Drie koetsers, wat een familiebesigheid was. Die trekker is 850 perrekracht. V12'eren kommer fra det lokale Daimler Chrysler datterselskab ADT. Papa Molter har fået fat i sin ACO i 1979 hos Alf Kötzer. Da faderen delte gården op mellem de tre sønner, arvede Hobby Molter 7.800 hektar og den gule gigant. Selvom der er et halvt dusin andre knægtraktorer i diverse fabrikater og talrige standardtraktorer på Molters farm, så er 600'en uundværlig. Trækker er for ons meget økonomisk. Hij is amper die opa van die boerderij. Hij doet die meeste werk ook op die plaats. Alene det at få den enorme kraft overført til jorden er en stor udfordring i sig selv. Det er kun en fører med føling, der kan klare det. I marken er det nødt til at køre med mellemomdrejninger, for at fælgene ikke skal rotere inde i dækkene. Det er også en af grundene til dens lange levetid. I mellemtiden er tælleren kravlet op på 8.600 timer. Til trods for sine knap 25 tons, var det store brød i begyndelsen for lidt fortil. Løsningen var en 4 tons tung stålplade, svejset under rammen. ACO 600, en gigant på marken. Den har en imponerende arbejdsydelse. Den kan klare over dobbelt så meget som en traditionel knægtraktor. Den trækker ubesværet sine fure med grupperen. Nærmest et legetøj for verdens næststørste traktor. As ons al die krag insit wat hy kan lewer, dan breek hy implemente. As implement vas, ek breek die trekker die implement. Jy kan nie implement ontwerp wat by die trekker kom, want hy is te sterk.